Og alle sammen, så er vi kraftedeme klar til Phasmophobia med Alexander. Og han filmer ikke, men Frederik, ham herovre, han filmer også. Ja. Så jeg sætter en link i beskrivelsen, så jeg bare lige kan gå ind og følge ham ud, så kan I se vores perspektiv. Er vi klar? Vi er født klar. Ja, vi er født klar til Phasmophobia. Og hvis I gerne vil have mere af det her, så skal I bare skrive en link i kommentaren, ikke? Husk at subscribe og like. Ready up, Benjamin. Ja, ready up. Nej, vent. Jeg hørte ikke, hvad han sagde, chat. Prut. Jeg har lige den her faktisk Conny her, der gør mig klar til middagen. Det er fjong lille gang. Så er vi lidt klar. Ja, tjok. Du er langsom, Frederik. Jeg er også bare et menneske. Ja, tak. Og så skal jeg have... Altså, er der ikke noget som mig, eller hvad? Jeg har bare fået en bog og sådan noget UV-lys. Det var jo ikke fedt, det her. Vil du have den her? For jeg har kun fået et termometer, så den tager jeg. Du kan ikke holde mere, Frederik. Nej, men så kan jeg da smide noget, ikke også? Jamen, den har jeg. Vil du bytte Jeg vil UV også med gerne den have her? noget fedt, ellers. Du får den der, så får jeg UV'en. Husk UV'en, den tjekker man jo, når der har været i. Nå, lad os logge ind. Lad os... Alright, let's go! Jeg er lidt fjollet i dag. Der filmes. God morgen. Shut up. Vi kan bare gå ned i kælderen med det samme. Du går bare. Så vil jeg, hvad den sådan reacted til. Ej. Så bliver jeg bare lige ved med at kigge. Vi kan heller ikke høre Benjamin igen. Benjamin! Vi kan ikke høre dig. Hvor bliver han af? Er han overhovedet kommet tilbage igen? Det tror jeg ikke. Benjamin, vi kan ikke høre dig. Benjamin, vi kan ikke høre dig. Hvorfor fuck kan jeg ikke? Hvor sådan der? Ja, hvad er react? Ej, jeg sværger, hvis jeg bare har snakket til mig selv, altså ingen, imens jeg bare filmer her. Nå, gutter, spøgelse hedder mit navn. Men hvad reacter den til? Personer, der er alene. Ej. Ja. Så lad os gå ned og kigge i kælderen. Se hvad der er hernede. Temperaturen er ret høj. Er det Alexander, der ikke kan finde ud af åben? Alexander, vi gemmer os ikke. Okay. Jeg kigger lige på UV. Det har jeg aldrig sagt, men ja. Ej, Hallo, my friend. Ghost Orb, der er Ghost Orb, jeg så lige Ghost Orb. Er du sikker? Er du sikker? Ja, den kom op. Jeg stod på kameraet. Okay. Så skal vi have Ghost Orb. Godt det der, Alexander. Lækkerier. Nå, Ja, så den er lige her ved skabet. Den har lige været lige her ved skabet. jeg kan lige kigge UV. Den kaster med ting, tror jeg. Kig lige. Lys lige derover og se om den har kastet med noget. Der var sådan en timer ude i bilen. Jeg vidste ikke helt, hvad det var til. Jeg kigger lige UV. Det er bare, hvor lang tid man har spillet. Nej, for tiden gik nedad. Nå, men vi skal være så lidt mere strategiske. Nå, lad os smutte. Termometer. Gutter. Det kunne godt være hernede. At hvad? Men, Alexander, hvis du bliver hernede, så går mig og Frederik. Det keder jeg, gutter. Ja. Jeg tror ikke, vi skulle gemme os, Benjamin. Jo. Hvad sker det, så må vi godt gemme os. Skal jeg kraftedeme ikke være en del af det? Sluk det! Jeg tror bare, det var false alarm. Kom så, Frederik. Kom, vi går op igen. Jeg tror bare, det var sådan. Altså, kom nu bare op for fanden, dreng. Altså. Vi kigger lige resten rundt, og så... Men heroppe, der er der faktisk rimelig varmt. Kan du høre mig?
Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Er der noget herude med Benny? Nej, jeg har også varmt. Lige nu er det kælderen, der har været koldest. Du kan bare skrue op for din brightness, men det er ikke sjovt. Har vi alle tingene med egentlig? Skal vi ikke bare gå ned i kælderen? Hvem har motion sensor? Hvem har motion? Den har jeg ikke. Frederik, har du den? Jeg har Du sådan sætte den foran døren her. magnetic nu. Nej, den har jeg ikke. Den skulle være købt. Nej. Nå, skal vi ikke lige... Alexander! Nu skal du kigge mig her. Nu går du ned i kælderen, og så er du der alene. Jeg er glad for, at jeg får det ud, så skulle jeg ikke være en del af det der. Frederik! Okay, jeg kan høre Alexander. Alexander? Ja, han Hvad fanden er brightness? Den er der. Frederik! Hvad så? Jeg har lukket Alexander ned i kælderen. Jeg sagde til Alexander, at han skulle være alene nede i kælderen, mens vi kigger resten rundt. Og så hører jeg ham skrige. Vi går lige ud og kigger, hvordan han har det. Okay. Men jeg sagde, at han skulle lige være nede i kælderen, indtil han skreg bare på mig. Nej, han er stadig i live. Nå, lad os gå ind. Frederik, vi kigger lige resten, mens han er alene. Den respawner til personen, der er alene. Ja. Vi har slet ikke engang været ovenpå. Nej, det er det, vi to, vi gør. Shit, der var et based. Jeg kan se min egen ånde. Ja, okay, men så er det dernede. Det er dernede. Så går vi derned. Ja, jeg lukker døren, for Det er skal det ikke samme, komme jeg herned. gik herned, så var der ghost op. Ja, den er lige Okay. ved dig, Benjamin. Den er lige her. Den er lige her. Den er lige her. Lige her. Oh shit. Hallo, jeg Jeg siger lavede lige ghost den der op, lige her. notebook lige. Hello, do you want to talk to me? You motherfucker. Husk sgu det, I skal sætte den her rigtigt. Det er du god til, Benjamin. Har du Husk- svaret? Frederik? Nej. Sådan. Ser I noget foran dem her? Gud, hvad er det? Hvad er det? Så det! Foran det grønne! Det er også noget. Ja, så skal Det var jeg foran den det der grønne. Det var sådan ånden foran det grønne, jeg svæver. Hvad hedder det? Dots Protector. Witness a disturbing with... Ja, det vi må se være nu? det. Jeg svæver. Kunne I godt se det? Men vi tjekker bare lige videre på det. Jeg svæver. Jeg så sådan en skygge foran, der gik igennem den. Jamen, så er Frederik, det det. Så er det det. Hvor Du koldt skal er det? placere den. Jeg kigger lige. Den er lige bag dig, Benjamin. Den er Ghost Orb. Men hvad, skal vi ikke lige... Jeg fløjter ovenpå. Den er Ej. lige her. Det er faktisk lidt nøje, han er. Jeg kan ikke lide at spille det, jeg spiller alene. Så står jeg bare lige her. Okay, så hvad jeg vil kunne høre, den var dots, ikke også? Og så er den også skrevet, hvor man kan se den på kamera. Og så ser man, om den skriver ved den der bog, som jeg lagde der. Det bliver meget spændende, ja. Kan jeg lige indstille kameraet her ordentligt. Sådan der. Ja. Jeg har lige lagt bogen, så den kan skrive den. Og så giver vi den lige lidt tid, for at se om den skriver i den. Jeg har lagt Hvad bogen. har du på dig? Den har jeg lagt. Du lagde den ikke ordentligt. Nå, okay, Du har ikke det er lagt, jo som meget du vigtigt, skriver i hvordan den. man ligger sig. Ja, du skal jo trykke placere. Du kan jo ikke bare lægge den, så sker det. Nej, vi har ikke noget. Vi har ikke... Hvad har du på dig, Frederik? Jeg har den der magnetisk felt ind, og så er den der, hvor man snakker til. Må jeg godt Der går- den, hvor man snakker? Frederik, så skal du gå derned alene. Nej, Alexander har den nu. Nå, Alexander, så... Nej, ved du hvad, vi hopper derned alle sammen. Den tager jeg. Jeg kan ikke tage den. Så jeg kan ikke tage den. Vi kan ikke tage den. Han har taget den. Nå, Alexander har taget den. Hvordan skal vi vide det? Når vi går lige ned og ser, om den er skrevet i bogen. Og vi vent lige, så skal jeg kigge lige noget. Og vi er sikre på, at vi... Ghostwriting. Jeg er faktisk lidt usikker på, om den rent faktisk kunne se noget i den grønne der. Har lige lukket døren efter dig, Frederik? Nej, det gør Frederik ikke. Har han skrevet den? Han skrev i den. Nej, det har den ikke, Frederik. Den har ikke skrevet noget, det kan man godt se. Alexander, når du Au, snakker, lad så mig gå skal ind. du stå helt herude. Nej, du skal bare med at gå væk fra. Du skal bare med at stå i den der, for så skal vi ikke se noget. How old are you? Det kan du ikke spørge den om, din gris. Luk Can lige you døren hear her. me? Where are you? Are you near? Hvad er det? Hvad er det? Så I også det? Der var så et rådyr. Ja, jeg svæver. Ej. Oh shitting.
Benjamin! Benjamin! Fuck! Er du stadig, Frederik? Skal vi løbe? Skal vi løbe? Go! Wow. Okay, jeg lukker ikke sådan ud, så han døde. Jeg lukker døren. Helt seriøst, så prøver jeg så døde han. Nå, Okay. Okay. Har jeg fundet ud af noget nyt? Har jeg fundet ud af noget nyt? Nej, men jeg ved ikke, om der er noget med det der grønne der. Det er jo Dodge-projektor. Ja. Har vi den der EMF? Har der kommet noget på den der nede i Ghost Room? Overhovedet ikke. Der er ikke kommet kommet noget. Skal vi så ikke så et kryds på den? Den sletter vi. Altså Ja. streg over den. Ja, Den ja. tror jeg godt. Så skal vi, jeg tænker lige, nu hvor Alexander er død, så tænker jeg lige, vi skal ned og kigge på UV dernede. Okay. Har du den? Og så Spirit Box. Nej, vi gør det sammen. Jamen har du den? Eller skal jeg gøre det? Nej, den ligger dernede. Eller skal jeg komme ned alene? Det bestemmer du da. Nej, ved du, vi gør det sammen. Jeg gider ikke at være alene så. Fuck, du lækkede der. Jamen du, det er dig, der lægger, Benjamin. Nej, du brokker ikke i din stemme. Jamen det gør du også. Fuck, hvor nøjeren. Jeg tror det er fordi vi dør snart. Det kan jeg ikke tage dig. Fuck, han er fed, ham der. Fuck, han er færdig. Så er det Benjamin, der er alene igen. Okay, den er ikke skrevet noget. Han lukker mig bare udefra. Kan jeg godt lukke den her? Så kan jeg godt lige trykke den væk. Den er ikke skrevet noget, men de kan godt høre mig. Hvorfor bugger jeres alle jeres stemmer? De kan høre mig. Okay. Okay. Den har ikke skrevet noget. Evidence. Det er lidt spændende det her. Ghostwriting kan jeg også godt tage. What the fuck? What the fuck? Jeg kan sgu ikke se om morgenen henne. Hvis den ikke skrevet noget, så kan jeg godt. Ja, Jeg det kan ikke så sådan helt lige være alene. Spirit Box. Den gider jeg faktisk ikke snakke med. Der tjekker for fingerprints. Men den her, den kan jeg godt droppe. Oh shit. Hell no. Hvorfor er det? Hvad sker der Hvorfor er med det altid nejlagt på? Hvad er det nu galt med at nejlagt på? UV. Altså Alexander, kan du ikke snakke eller hvad? Så kig efter. Jo, hvad skal jeg sige? Ja, du kan da høre, at jeg snakker. Hjertet banker. Det er fucking løgn her. Men jeg tror faktisk, jeg har det hele UV. Kiggede jeg tidligere, og der var ikke noget. Hvad er min safety på? Den er på 18, så den er på døden. Og der er ikke noget herinde, eller hvad? Der er ingen, der misser. Intet der heller ikke. Jeg kan måske freezing temperature. Og finger... Nej. Ja, jeg skulle det. Jeg har den. Nej, for det er ikke bare freezing temperature. Den kan jeg lige så godt strege. Dots har jeg set. Ghost Orbs. Den der. Hvad siger du? Ja, jeg har den. Han har den. Han har Jeg er den. så god. Så lad os se, om Benjamin han havde ret. Jens Ball. Haha, det havde han ikke. What the fuck? Are you also seeing this, chat? Welcome back. I've got some jobs ready for you. Ikke den. Fint noget. Altså Benjamin havde... Hvad sagde du, der var rigtigt? Den der, der står 15. Den der KORMOS, og det var rigtigt. Jamen så gætter du jo rigtigt.
Den gør det. Jeg er da god. Hvorfor er I så meget? Det er dig, du bukker. Jeg lukker i mit spil, og så kommer jeg op igen. Okay. 2 sekunder. Klar. Okay, alle Nej, sammen så nu, lige Alexander. kan tilbage efter en lille Hej pause, alle efter sammen, og i Benjamin har dag fået spiller fedt. vi... Alexander, du kommer med den. Bare kom igen. Vi prøver igen. 2 sekunder. 2 sekunder. 2 sekunder. Det er irriterende, at den stopper. 3, 2, 1, go! Hej alle sammen, og i dag spiller vi Phasmophobia med Frederik og mig. Og Mig? spille en. Vi har lige spillet en med Benjamin, han glemte at optage. Ja, jeg har optog, og så stoppede den med at optage. Så jeg tror, jeg kommer til at trykke på. Jeg har Frederik, optaget. du har optaget, det er perfekt. Men du har ikke hørt, hvad jeg skriger. Og mig skreg på et tidspunkt. Men Frederik, vi skal prøve... Det var det bedste ved det hele. Det var fucking godt. Så kigger jeg lige. Prøv at se, hvor høj level er jeg. Jeg optager stadig. Okay, super. Nå, sådan der, nu kan vi godt høre. Men kan vi ikke prøve noget ude i det forreste eller et eller andet, i en skov eller et eller andet, et hus ude i skoven, det er der også Nej, noget. men jeg har kun de der 3 hus der. Det er fordi vi ikke er så højt level endnu, tror jeg. Det er derfor. Nå, vi starter. Fuck det igen med dig. Brownstone High School. Bare klar, eller hvad? Nå, jeg er helt paranoia over, at jeg ikke gider, at hvis den ikke bare stopper med at optage. Det gider altså ikke bare, den her gør. Tryk ready, Jeg giver max. Alexander. Nej, vent lige. Ikke stop, Frederik. Vi skal lige købe noget. Hvad skal vi købe? Sådan en motion center. Det køber jeg lige. Hvad kan man købe til motion sensor? Ved du hvad, jeg kan også købe en. Nej. Bum. Jeg ved ikke, om jeg har købt en. Hvorfor fanden har vi købt 2 nu, din gris? Nå, jeg ready op. Jeg har trykket ready. Så, start. Så. The EU, where do you want from me? What's up, gutter og gutinder? Jeg skal have min motion sensor. Giv mig min motion sensor. Jeg har den ikke. Alexander, Jeg har den heller ikke. hold din kæft. Nej, det er igen, gutter, det er igen til folk, der er alene. Ej, lad nu Jeg har være. den, hvor jeg kan snakke, og så har jeg den her, og så har jeg kameraet. Jeg så en eller anden til min motion sensor. Hvor er der en motion sensor henne? Altså, vi købte sgu da en. Jamen, jeg købte også en, tror jeg. Tror du? Men har du en? Nej, prøv at se. Jeg har kun den her. What the fuck? Nå. Lad os rulle. Det var irriterende, hvorfor vi aldrig kan få dem. Har vi ikke nok penge til? Det var da spilde penge. Vi fandme. Er du sikker på, at du ikke købte noget? Ja. Hvad fanden er det galt, når du bare lukker døren? Ja, jeg tror bare, jeg render rundt alene. Jeg skulle lige videre. Ja, jeg er rimelig tough, ja. Jeg behøver ikke at sige det. Mit lys, det blinkede herinde. Føj, han er grim ham derovre. Nu er du bange. Okay. Ja, så er det lys slukket. Det var noget. Hallo? Du kan jo ikke snakke ud til ingenting, din gris. Jeg snakker jo til den der, sin bums. Der er med nede i kælderen med mig, og det er der. Where do you want from me? Fuck, der er meget klang hernede. Jeg rimer på Miller. Der skal op igen. Ja, der gider vi. Stop. Eller... Benjamin er bare så høj nu. Oj, Ej, der. Gåstorp, Hørte I der var det? Gåstorp lige her. Der var Gåstorp. Er du sikker? Er du sikker? Jeg hørte alle mulige dinge længe lyde.
Så tager Hallo, jeg prøv at se GoStop. herover. Hallo, det var tændt, den her. Hvad for noget? Står på kameraet, GoStop. Denne her, den var tændt. Det var den også lige der. Ja, det var It's- fordi, at it's an- hvis man trykker på den, så tænder den. Men da jeg kommer ind, så var den tændt. Åh, det... Det var der. Er det koldt herinde? Nå. Det koldeste sted indtil videre. Der er lige over 11 grader, men lad os gå videre. Der var GoStop herinde. Der var lige gik ind, så kunne jeg se GoStop. Der er ikke noget Hvad er det, der på. ligger der? Det er en grilltang. Der er ikke nogen hånd på nogen døre. Eller et eller andet. Jeg kan ikke lide, at det er så fucking mørkt. Der sker ikke noget herinde, eller hvad? Hallo? Skal I tjekke, om jeg optager? Det gør jeg. Men det er jo bare lige, altså, der sker ikke en skid, hvor det henne. Det koldeste sted, vi har haft, det var ude i garagen. Jeg bliver bare Men her. lad os gå derud, Benjamin. Jeg bliver Men jeg synes, de der, når man gemmer sig i dem der... Nej, ja! Hvad så? Gør så der! Der er sådan noget, der visker mig i øret. Ej, please sig, du er sådan en gammel dame. Du flygter ikke, Alexander. Please sig, du er sådan en gammel dame. Det tror jeg, det var. Det var bare mig. Er det Frederik? Det var bare mig, og det gav mig. Nervøs. Jeg gik bare her, og så var det et eller andet, der viskede mig i øret. Og Frederik, du herovre mit... Jeg har en ting. Når I står i dem der ting der, når I står og gemmer jer dem der, så skal I ikke sidde ned. Ja. Ja, lige præcis. Fordi ellers så vil den altså ikke kunne se jer. Og herovre, Frederik, har den gyldne peber. Det var peberen, der blev taget op herovre. Det er åbenbart ikke salt. Det var ikke selv. Crouch, eller skal man ikke crouch? Man skal ikke crouch. Jeg tror altså, det er herinde. Eller Benjamin, kunne du sætte den her grønne en op? Det var du god til. Nej, men Victor, vil du så ikke have... Jo. Nej, men Victor, vi ved Må ikke, hvor det er jeg bruge henne den nu, så det der er jo... UV, Benjamin? Giv mig den der UV. Jamen, det gør jeg også. Jeg kigger over det hele med dem. Jamen, Men der giv sker mig den ingenting. der UV, jeg vil bruge den. Ja, good boy. Hold din kæft, eller jeg dræber dig. Jeg skal have noget for det, Frederik. Godt, du gør Jeg skal have noget for det. Ja, ved du hvad, du kan få denne her. Frederik, du ved godt... Frederik, du ved godt, at... Er det der er dig, eller? Det var mig. Frederik, du ved godt, du kan kun tjekke med den der... Hvad fanden? Du kan kun tjekke med den der, når vi ved, hvor den er henne. Der er lidt under 10 grader herinde. Tjekker lige. Optager vi. Det gør vi. Jeg tror, det er fordi fryseren den var tændt, Where at den are var så kold. Are you? Så luk fryseren, Frederik. Men det har jeg How gjort. old are you? Hvad fanden var det? Var det Alexander, der bare pustede ind i mikrofonen? Ja, gutter. Der bliver koldere og koldere herinde. Der bliver koldere og koldere herinde. Jeg kan godt se, Der er lidt over 7 grader. jeg kan godt se, når jeg trækker vejret herinde. Jeg lukker lige døren. Fordi vi skal ikke have en bedstemor kommer på besøg. Ej, det er ikke fedt. Okay, jeg sætter den der op-ting der. Alexander, må jeg lige få den? Du skal ikke tage den der for det. Du skal ikke tage den der. Jeg sætter den foran døren, ting. Er det ikke foran døren, vi tænker, gutter? Jo. How old are you? Are you near? Sådan. Den kastede lige med den der, den kastede lige med den her spand her. Den kastede lige med den her spand her. Jamen så kan vi lige tjekke den af. Jeg tjekker den her Castfield Meter Model 100X. Drenge, det kan godt være, at der ikke stod Ghost Orbs, for jeg kan ikke se nogen mere. Det kan godt være, der Jeg slukker lige lyset for at se, om vi kan se noget foran den grønne der. Lad være med at gå ind foran den! Ja, gutter, det har en ghost room, der er koldt, så den kan vi lige så godt droppe. Jeg vil ud! Hvor er I henne? Jeg vil ud! Hvad laver I? Jeg vil ud! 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 Fuck, det er nøj. Bliv her! Bliv her! Skal vi lige se, hvad der sanity er på. Det er fint nok. Okay, lad os se her.
Altså, hvorfor er der ikke noget med, at han gør alt muligt? Altså, at han kaster rundt med ting. See floating ops on video through video camera, beat og headgear. Men det gør han jo ikke. Det kører stadig. Drenge! Drenge! Er de døde? Nej. Benjamin er død. Nej. Det er ikke godt. For satan, Alexander. Jeg står og snakker med mig selv. Det er sådan gammel bedstemor, der lige er død. Hvad? Og se, bilen er gået i gang. Og Ja, det ved jeg godt. Jeg skrev, det er derfor, jeg løb. Og så lukkede den. Og så lukkede han hele tiden døren for den, og så døde han bare. Please do not kill me, please kill me. Hold så kæft. Nu sker der også noget. Nu sker der også noget. Nej! Fuck, for det varmt, mand. Frederik, du ved godt, du kan tage ting op og kaste med det. Kan man? Frederik, du kan tage ting op og kaste med det. Hvordan fuck slipper jeg det her lort der? Nå, okay. Nå, det er dig, det der. Yes. Stop. Ej, det larmer den her. Det er jo ikke... Hvor er den henne? Jeg står her, skal man ikke høre den lige så godt. Frederik, hvor er den henne? Alexander? Ja? Jeg ved sgu ikke, hvor han gik hen. Jeg tror, han gik ud i bilen. Ja. Han er her. Hvor er den henne? Red box, no. Shade. Demon. Skal jeg også lige teste. Ej, når jeg kan gætte. Jo, jeg tror det er den der. Nå, jamen det er jo spændende det her. Welcome back. Thanks for bed. Nå, Han gjorde ej. vi gætter sgu Du da har gjort rigtigt. den demon, og jeg gættede demon. Hvad med det? Det er faktisk fik- rigtigt, jeg hørte ham sige det. Jeg fik også det rigtigt. Nå, skal vi tage en mere, eller hvad? Nej, jeg skal se film med min far. Nej, det gør du ikke, Alexander. Ja. Shame on you. Ikke? Ved du hvad, Spil en skam. anden dag. Skam dig. Jeg håber virkelig, du skammer dig. Det gør jeg jo nu, Frederik. Det var kraftedeme godt, fordi det er virkelig dårlig stil. Der er for real et eller andet galt med det, dit usle lort, så skrev han bare, hvor fanden blev Benjamin og sagde, han skrev også, eller hvad? Han kom der. Seriøst. Vi har sgu da fået flere maps. Slukkede han seriøst, Frederik? Ja. Nå, men så er det bare os to. Filmer stadig. Vi kører stadig. Skal vi tage en mere, eller hvad? Ja, vi har fået nye maps nu. Kan vi også Hvad skrive fået? mere ting nu? Hvad være? Men jeg har 39 kroner. Vi kan... en sound recorder, sådan en køber jeg. Skal jeg købe en flashlight mere, så vi har mere? Så vi begge to har en. Sådan, det har jeg gjort nu. Okay. Hvad kan vi få mere? Jeg pisser lige ind til 2 sekunder. Hvordan pauser jeg min optagelse egentlig? Jeg kan pause den. Jeg pisser bare, og så kommer jeg tilbage. Men så er vi fandme klar igen. Men jeg er tilbage fra at tisse, ikke? Så er vi fandme klar til at filme igen, ja. Hvordan? Så du siger, at jeg ikke har købt noget. All. Fuck, jeg har købt meget lort. Nu skal jeg så minus den her.
Loadout 0. Den skal jeg have en af, den der. Brrr. It's the sound of the police. What the fuck up, you little bitch. Lort grov. Reset. Hvordan køber du det derfra? Jeg forstår det ikke. I don't understand. Jamen du køber det ind på shoppen, og så ned på Equipment Manager, der skal man trykke på det plus der, for at man har en med. Ved den ting der. Motion Center. Den har vi ikke en af med. Den tager jeg med der. Og så, hvad er det så? Truck. Sådan der. Nå, hold kæft, jeg har købt mange motion centers. Nå, men skal vi bare smutte, eller hvad? Yes. Let's go. Vi skal have en af de der farmhouse der, det skal være rigtig nøjeren. Nå, Chandler, han kommer senere i dag. Right buddy. Ja. Filmer vi stadig? Ja, det gør vi. Det gør vi. Det gør vi. Vi er på max her. Jeg har sådan en toiletpapirsrulle. Den er jo så tom på toiletpapir. Den kører lige under armhulerne, hver gang jeg lige spiller et game. Den er bare helt vandet nu. Undskyld. Jeg er bare sådan. Ja, undskyld. Ja, men det er okay, du er tilgivet. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Got the intel. Nå! Er vi så klar, eller hvad? Jeg har købt en flashlight til dig, og så er der motion center. Og hvad er det herovre? Er det sådan Det er en sound recorder, eller? så er det motion center her, ja. Hvad fanden vil du bruge? Den er også mod personer, der er alene, men det gør den aldrig. Okay, vi skal lige... Capture a photo of the ghost. Capture an unique photo with a photo camera. Hvordan bruger man den her motion, tror du? Man sætter den op. Altså jeg skal trykke F for det, tror jeg. Nå, skal vi rulle, eller hvad? Jeg har... Så skal vi så bare lige huske, så skal vi så altid tilbage her og hente ting. Ja. Det er lidt mere nøje end det her. Ej, det er virkelig klamt, det her. Ved du hvad, jeg slukker lige lyset, så det bliver rigtig lækkerier. Og så... Okay, jeg har fundet ud af, hvordan man kan få det der motion. Er der intet lys, eller hvad? Det tror jeg sgu ikke. Hold kæft, noget ringe lys. Det er bedre end ingenting. Hvordan fandt du ud af det her med motion? Ja, det har jeg fundet ud af. Hvordan? Det er bare... Ja, hvad fanden gør jeg lige? Nå, jeg trykker F for det. Nå, man skal sætte den foran en dør. Og så... Nej, ikke ja, okay, jeg forstår det nødvendigvis. godt. Eller et sted, for eksempel her på trappen. Så man ved, at... Og så ved jeg så ikke. Hov, nej Benjamin, vi skal jo egentlig have noget for at kunne måle, hvor det er, det sker henne-agtigt. Så vi skal lige tilbage og droppe alt det her lort her. Ej, hvor er Hvad det mener her du? klamt. Jo, jeg har et termometer. Jamen, det har jeg ikke. Men har vi ikke kun et slags termometer? Jo, men altså, der er jo flere ting. Jeg har det der kamera, og så en motion camera. Jeg skal have noget mere. Man kan ikke holde mere end 2 ting. Ja, det er derfor, jeg vil tilbage og så droppe det, ikke? Åh, fanden, knæk. Ja, motion har jeg faktisk heller ikke brug for endnu, tror jeg. Så tager jeg også den der snakke igen der. Kom. Motion smider jeg over. Kom. Så tager jeg... Den gider jeg heller ikke. Jeg tager den her med. Ja, jeg kommer nu. Væk, lad os rulle. Ja. Så kører bussen.
skummelt det her, fordi der er sådan nogle knirkelyde. Lidt. Det er lidt irriterende, at der er intet lys, der virker. Jo. Nå, okay. Prøv at komme og se her, Benjamin. Hvad så? Det er fandme lys, der virker det her. Frederik, Ja. prøv at komme herind. Der er lidt koldt, men så også ikke alligevel. Jo, vi er på vej ned på 5 grader. Kom, vi kigger videre. Det Kom kunne her. godt være. Ja, det er herinde, Frederik. Det er herinde. Der er det foran munden på mig. Hello? Can you talk to me? Can you talk? Are you a big talk? Jeg sætter... Ved du hvad, så jeg løber... Benjamin. Jeg løber lige ind og henter nogle flere legetøj. Jeg tager en sound recorder og så en motion ting. Den der, ja. Drop den der. Notebook. Ja, vi skal også have et kamera. Drop den der. Altså, hvor fuck kan jeg ikke samle op sådan der? Nå, let's go. Kom, lad os skrive. Benjamin, sig noget. You're such a good boy. Har du slet kunne høre mig? Frederik? Ja? Har du slet ikke kunne høre mig? Nej. Ej, så håber jeg fandme, at mine YouTuber, de kan høre mig. Nå, jeg går ind og prøver at snakke med den her. Hvordan ser vi så de billeder, der kommer? Kan vi overhovedet se billederne? Hvad så? Benjamin. Benjamin. Snak til mig for fanden. Benjamin! Altså, ignorerer du mig med vilje, eller hvad? Han er skreven! Samle op! Eller hvad? Svæv, han har skrevet krokodiller. Benjamin, jeg kan ikke høre dig. Kom og kig her. Og det er minusgrader herinde. Benjamin, snak til mig. Jeg kan ikke lide, du ignorerer mig. Frederik? Ja. Snak. Frederik, jeg kan ikke høre dig. Kan du ikke høre mig? What the fuck? Snurr lige rundt, hvis du kan høre mig. Jeg kan ikke høre dig. Oh. Hvad fanden sker der? Jeg går lige ind og trykker pleje. Men så løber jeg lige ud og henter den her. Nej, jeg kan sgu ikke forlade mig. Jeg ser bare den der.
Frederik? Ja. Okay, sådan der, nu kan jeg høre dig. Ja, Frederik, du skal ind under, der er freezing temperature. Men har han ikke også den er skrevet i under den 0 grader. bog der? Har han ikke også skrevet i den bog der? 2 sekunder. Og se. Jo, det har den også. Den er også skrevet i bogen. Ja, hvad er der mere? Det er allerede. Freezing temperature, den er også under. Den er også under. Lad være med at gå ind foran det grønne. Jeg holder lige øje med, om der kommer noget. Hvis den tager et billede, hvor fanden kommer det billede så hen? Så den har skrevet. Væk med bogen så. Freezing temperature. Den er også under den er for minus 5 grader. Kan du høre mig, Frederik? Mm. Og den her. Hvad er det Der er også en hånd her! Hvad? Der er også en hånd. Ja, så er vi ude. Frederik, vi har fundet det hele. Vi skal lige teste her. Så, det er en demon. Vi skulle ikke engang, vi Jeg har tror, ikke vi engang har set noget. Nej, Ej, hvis vi vinder det her, det bliver fedt. Vi har det hele. Vi er minus 5 grader, og hvad var det du? Har jeg husket at Jeg har trykket demon, på det. ja. Hvis det ikke er demon, så er det for sindssygt. Det bliver nødt til at være. Det bliver spændende det her. Det var rigtigt. Tror jeg. Welcome back. Like prepared to Ja, tak. Hvor er Sådan, dog gode? vi er. Men Frederik, næste gang, så skal vi, i stedet for at smutte, så skal vi få taget de 3 billeder, og få vores, så skal vi stå i mørket til 25%, så får vi mere penge, så vi kan købe mere. Vi er så gode. Let's go! Skal vi lige se. Er der noget lækkert, vi skal købe? Benjamin? Nå, han skrev. Okay, jeg holder lige en lille pause, fordi så kan jeg gå ud og tisse. Så er vi tilbage med en lille fra en lille pause igen. Frederik skal ud og skide, og den er vi, Mary. Ja, skal vi starte eller hvad? Vi prøver den der nye ind der, bare tryk ready up. 2 sekunder. Det er altid lige. Og hvad så? Hvad skulle jeg? Nå, er vi klar? Ready up. Tryk ready up. Er det? Jeg hørte ikke, hvad han sagde, fordi jeg bare trykker ready up. Ja, vi er klar, Benjamin. Ja. Flashlight. Giv mig et fucking flashlight. Sådan. Og så giv mig også... Hvad kamera, den gider jeg faktisk ikke have med. Jeg tager... Are you there? Nå, lad os smutte. Så, nyt hus, det bliver nok lige sådan noget. Ej. Hvorfor guf? Okay, Frederik, ghost er herude. Den er under 10 grader. Det må være her. Shut up, fam. Ej. Ej, det er Det er faktisk sgu da ikke slemt. Det er hyggeligt, det her. Jeg lukker lige der. Ja. Der er ikke nogen grund til at lege med lys, vel? Ej, Benjamin. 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 Jeg tager lige en pause. Ej, luk næbet. Kom her. Hvad så, hvad siger vi?
Det her ur her. Den kommer til at skrige. Du vil ikke slå den eller et eller andet. Der er simpelthen lige et vinglas, Den vælter. der vælter her. Ja. Der er vinflaskerne. Ja, eller jeg kan. Og det er faktisk hyggeligt det her, Frederik. Det er et pænt hus. Nå. Ja. Altså, det var flot, så længe det varede. Ja. Det kan vi godt sige. Og det her, det er bruthullet. Det var virkelig nemt i sidste runde. Hvad skete der for det? Ej, Frederik, der var også et andet ur her. Et klamt ur. Benjamin. Hvad så, Frederik? Nå, kan du godt høre mig? Ja, tror jeg er dum, eller hvad? Så var virkelig Nej, ikke kom kunne her. høre, at du sidder. Her har vi været. Hvad? Vi skal ovenpå nu. Er der også ovenpå? Og vi så sgu egentlig ikke, hvad han respawnede til. Det gør jeg lige ud og kigger. Nej, du forlader mig ikke. Åh. Life Er der goes hårdt? on and on and on and on and on and... Alle, hvad far? Okay. Hvorfor? Bi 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 bi. I'm back, guys. Alright, let's get it. Vi skal op ovenpå. Hvad laver han? Kom nu! Benjamin. Frederik. Så. Nu skal vi gå i dødens tango eller Eller hvad? hvad siger du? Nej, det var bare, vi skal op i døden. Altså Benjamin, kom lige. Hvad? Kom nu. Undskyld, jeg går bare lige og kaste den der. Hvad så? Hvad fanden? Det er fandme et museum, det her. Så jeg vil gerne bo her, hvis der ikke var hjemmesøgt. Ja, det ved jeg jo. Jeg kan mærke, at jeg ikke gider flere jumpscares, faktisk. Ja, der er jo ikke nogen jumpscares, Benjamin. Ej. Ej. Ah! Okay. Benjamin! Der fik jeg dig. Jeg kan ikke høre dig. Bare lige. Jamen, jeg snakker heller ikke. Nå, okay. Jeg blev faktisk lidt bange på et tidspunkt der. Ej, det er klamt det her. Det er nøjeren. Hvorfor er det så stort, det her? Ej, der er en edderkop her. Der er en edderkop her. Ej. Ej. Ja, den er jo så væk nu. Prøv at se. Den er lige der, Lilith. Du kan jo se herinde, der har været et bur, ikke? Det er ødelagt, det glas her. Så du edderkoppen. Nej. Fint, så er der ikke noget. Ja, Frederik, den begynder at tænde lige om lidt, bare roligt. Haft det med klam maleri, det der. Lige om lidt din mor. Der var faktisk lidt koldt hår, men så alligevel ikke. Der er ikke sket en skid på den her. Du skal nok, jeg vil gerne lige kaste med den her vase her. Kan jeg ikke. Jo. Der har simpelthen lige været en pistol. Nej, der er en klokke mere, eller hvad? Fuck, hvor nederen i have et ghost room, og så have så et lille rum der. Altså, fuck, det må være en nitteball af hele det her hus her. Og så bare have det pis der. Fuck! Ej, jeg der er fik et sådan- chok, da jeg så den der dukke der. Nå. Frederik. Jeg klæder om herovre. Det er forkert, det er her, man klæder om. Og så smider jeg bare tøjet og alt muligt. Er det koldt herinde, Benjamin?
Benjamin. Benjamin. Det kunne godt være her, Mm. Er det koldt? fordi jeg har 5 grader. Lige under 5 grader. Lige over 5 grader. Okay. Og der er sådan klamme uger over det hele. Jeg kan ikke lide det. Og der er også vind. Der er Jeg vind. giver den sgu et kald. Are you there? Are you there? Talk to me. Are you there? Prøv at gå lidt rundt. Are you there? Talk to me, you little bitch. Nå, men det er heroppe, Frederik. Hvor er det henne? Lukker lige lidt pisse igen. Sluk det nu. Er det koldt? Ja. Har lige under 5 grader, man kan se sin luft, sin ånde. Så lad os gå ned og hente de andre ting. Smid dine ting her, hvad du har. Og så lad os gå ned og hente de andre ting. Og det er endda ovenpå. Et nederen sted, kan jeg godt mærke. Jeg har det allerede. Med du dine ting egentlig? Ja. Ja. Jeg drikker Den er time motion. motion sensor. Og den der med de blå dutter. Hvad er det Jeg kan her? ikke holde mere. Det kan det der kamera der. Vi behøver jo ikke 2 motion sensors. Nej, vi vil tage kamera med. Og hvad med den der? Hvad er vores task? Hvad er det, vi skal? Capture a picture of the coast. Ghost. Altså er det så bare med kamera eller hvad? Ja. Du skal så også... Har du den der is, så du kan gemme billedet? Gemme billedet. Ja, skulle man ikke have sådan noget i, tror jeg. Jeg ved det faktisk ikke. Der er der kastet den der. Jamen, det ved jeg ikke. Det er graderne. Det er lige over 5. Jeg er ikke engang sikker på, at det er herinde. Oh fuck no. Ej, han skriver! Hvor er kameraet henne? Oh fuck no, Frederik. Jeg vil gerne sige dig undskyld, Frederik, men jeg flygter, hvis du dør. Jeg kan virkelig magte, at det magter ikke det her. Det er den her over. Hvad siger den? Hvad gemmer du der bare, eller hvad? Hvad fanden skal jeg gøre? Sæt motion ting op. Frederik, kan du høre mig? Ja. Frederik, kan du høre mig, så ryst lige på, så ruller du lige rundt. Jeg kan godt høre dig. Hvor vi sætter. Kan du høre mig nu? Benjamin? Benjamin? Kan du høre mig? Kan du høre Benjamin? mig? Kan du høre mig? Hvad så? Ja? Du er godt. Oh fuck no. Jeg spiller Hello? med sådan nogle personer. Do you want to talk? Jeg lukker lige døren i hovedet af den. Er den Jeg spiller med der? sådan nogle personer, Frederik. Ja, det tror jeg. Jeg spiller med sådan nogle personer. De var fucking ligeglade med den. De var slet ikke bange for den. De stod bare og kiggede på den. Okay, den er over på 3 nu. 3,5. 3, 1. Jeg prøver lige at hente den der UV en. Frederik, den er skrevet i bogen. Ja, det ved jeg godt. Det er lang tid siden, Benjamin. Hvorfor siger du ikke sådan noget? Det gjorde jeg også. Må det godt Jeg være, kunne køre dig, der din gris. Ja, det var nok fordi mit Du lys tog den det jo ikke med, virkede. Frederik. Hvad? Tog du den med? Ja. For mig ligner det, at den ligger der. Nå, okay. Så siger man undskyld. Undskyld, daddy. God dreng. Hey, jo. UV. Den her, den må godt tige stille.
Are you there? Are you there? Talk to me. Can you hear me? Talk to me. You fucking bitch. Bogen kaster jeg væk, den gider jeg ikke have mere. Okay, vi ved, den kan skrive. Vi går lige ned og kigger på vores sanity. Den siger det, den er faktisk ikke særlig høj, den der, hvad hedder det nu, biblid, så jeg tror ikke, jeg vil ikke lægge mærke til, hvis den sagde noget. Nej, men det må da også komme op et eller andet sted, må det ikke? Tror du ikke det? Masser. Jeg skal vende igen og se, om vi kan få noget. Nå, skal vi rulle ind igen? Ja. Altså, så vi har fundet Ghost Room, eller hvad? Ja. Okay. Vi har Ghost Room. Der igen er skrevet i bogen. Så mangler vi bare 2 ting mere, eller hvad? Ja, lige præcis. Okay. Det var du, Frederik, sagde den derude. Nej, lad Jeg er bange. Skab noget content. Ja, men jeg kan godt mærke, det magter jeg ikke. Are you there? Talk to me. Talk to me. A bottle of water. Og han er kaffe fra Amager. Kom nu. Har du set nogle hænder på nogle steder? Derfor ikke. Var der ikke noget der? UV. Jeg hørte i hvert fald en lyd der. Nej. Freezing temperature. Nej. Har jeg mere i hånden? Jeg har ikke mere i hånden. Den her, den sætter jeg lige lidt bedre. Der. Så vi er enige om, hvis du skulle være en hånd, så skulle du være inde i det her rum her. Nej, men jeg tror ikke, den har ikke været her endnu, Frederik. Jeg tror ikke, der kunne være nogen hånd, måske. Men det var der jo heller, der var heller ikke nogen sidste gang. Mangler vi noget? Har du kamera med? Ja. Må jeg ikke lige låne den? Jo. Har du den anden med? Den anden hvad? Det er så man kan tage billeder, tror jeg. Nej. Nu filmer jeg i hvert fald. Så Frederik, nu kan vi jo gå ned i bilen og se, om der er nogen. Hvorfor? Fordi jeg har sat kamera op. Okay. Men så kom. Bare lad døren være åben. Jeg er rimelig sikker på, at det kan vi nu. Jeg tror det i hvert fald. Jeg synes det der er mest noget, end det er, at der ikke sker noget. Ja, der ikke sker noget. Der skulle da kamera. Videocameras der. Der er vores. Jeg kan ikke se en skid. Nej. Der vælger nye ting hele tiden. Nå, kan du se, hvad jeg kan se? Okay. Jeg zoomer lige lidt. Kan man ikke. Det er sådan noget med, så kan du sætte den op, og så kan du se, hvis Alexander går derind alene. Så kan du se, hvad han laver. Skal vi lige se.
det bliver ikke freezing temperature, tror jeg. Så det kan vi godt strege over. Det bliver heller ikke den her level 5 ting der. Nej, den har jeg også taget over. Men vi har set Ghost Riding. Ja. Ja. Og det er heller ikke Spirit Box. Har den ikke? Nej, den har ikke svaret os. Overhovedet ikke. Så er det jo bare, så skal vi jo bare finde ud af en af de ting her. Eller skal vi bare gætte? Ja, skal vi bare det? Jeg siger jo bambo. Du tager. Så siger jeg den anden. Jeg gider heller ikke mere. Lad os se om det her, det er rigtigt. Det var en kedelig video her til sidst. Hold da kæft, den har taget en time, den her video her. Jeg vil bare gerne sige tusind mange tak for at I gad at se med, hvis I er nået til det her stykke her. Hvilket jeg ikke tror I er, medmindre I har skippet frem. Det er kun real OG's, der rent faktisk ser mit lort. Welcome back. I've prepared some jobs for you. Det var overhovedet ikke rigtigt. Hej, og kæft for røgringen. Ja, men ved du hvad? Tusind mange tak for at I gad at se med på den her video. Vi ses.